Og det, der sker her, det er jo, at farven er ligesom en orange eller en varm rød. Så blander jeg simpelthen en orange her med en gul og en rød, og ligesom har det som udgangspunkt. Og man kan sige, at jeg er heller ikke bange for, at farverne ligesom blander sig med hinanden, at de ligesom interagerer, og at der opstår sådan et farvespil her. Jeg prøver at komme lidt mere af mine der store flader, og så nuancere tingene sådan over tid. Så jeg håber, at den her øvelse har været til inspiration. Du skal i hvert fald tak, fordi du fulgte øvelsen. Tak herfra.